vi har hammerne travlt. Altså, FN's klimapanel har sagt, at det er code red, altså det er nu. Den grønne omstilling kommer til at fylde rigtig meget, både på land og på vand. Og det skal vi have en snak om på europæisk plan. Hvordan løser vi det med borgerne? Altså det kræver jo, at man så lader være med at bruge penge på asfalt, at man holder op med at støtte fossile brændsler, og i stedet for prioritere grøn transport. EU og de 27 medlemslande har, som mange andre nationer, tilsluttet sig FN's 17 verdensmål for en bæredygtig udvikling frem mod 2030. En ambitiøs målsætning, der blandt andet vil bekæmpe den globale opvarmning og de igangværende klimaforandringer med en samlet reduktion af klodens drivhusgasser, der ideelt skal føre til, at hele verden i 2050 skal være CO2-neutralt, målt i forhold til niveauet i 1990. En global målsætning, der i EU er blevet til en prioritering om at arbejde for, at de europæiske udledninger af drivhusgasser, primært CO2 og metan, skal være reduceret med 55% i 2030. En målsætning, der kræver en radikal omstilling af den måde, der bliver produceret energi på, hvad enten det er til produktion, almindeligt forbrug af varme og el, eller transport på land til vands og i luften. Men også at der bliver rejst mere skov, udtaget lavtliggende landbrugsjord og sat gang i energirenovering af utætte bygninger. En lang række initiativer, der var med i et omfattende udspil fra EU-kommissionen Fit for 55, klar til 55% i juli 2021. Altså, der er ikke nogen tvivl om, at jeg jo på mange måder gerne havde set, at hele EU fik den samme ambition om at reducere CO2, som vi har i Danmark, altså de 70% i 2030. Men vi har fået en ambition, vi har fået en klimalov, som binder os, ligesom i Danmark, den binder os på, at vi i 2030 skal have reduceret med mindst 55%. Og det er, til trods for tallet, ekstremt ambitiøst, fordi man skal forestille sig, at vi er jo 27 medlemslande, hvoraf nogle af dem nærmest ikke har tænkt et eneste ord eller foretaget en eneste handling på klima. Og så er der nogen, særligt i Nordvesteuropa, som er en lille smule længere. Så i gennemsnit hedder det, når det er 55%, det er ekstremt ambitiøst. Men jeg håber selvfølgelig også, at vi hen ad vejen kommer til at gøre det endnu mere ambitiøst. Vi har lavet et europæisk uafhængigt klimaråd, som skal rådgive os. Vi skal lave sådan en midtvejs evaluering i 2025, hvor langt er vi kommet. Vi har 2030-mål, og vi har i øvrigt aftalt, at vi skal være klima, altså CO2-neutrale i 2050, og derefter skal vi have en negativ udledning. Så vi har travlt, men vi er kommet i gang nu, og det er det, der glæder mig utrolig meget. Altså, jeg håber, at EU får den pakke igennem, som de har fremlagt. Og det kan man sige, ej, hold da op. Og det er store, altså, det handler om bygninger og transport og om pris og skattesystemer og alt mellem himmel og jord og skibe og fly. Men kan det så lade sig gøre, så er det altså på mærkelig vis samtidig sådan, at når pakkerne er store nok i EU, så er det samtidig også lettere at få dem igennem, for så er der også noget for alle i det. Så lad os nu tage Polen. De er ikke kendt for at være klimafrontkæmpere, ikke sådan rigtigt. Men så kan de godt lide det, der er om energieffektivisering måske. Det kan være, at de kan lide det, der er om bygninger. Det kan være, at de kan lide nogle andre elementer. Så tit, når det er meget store pakker, så har det faktisk en bedre chance for at gå igennem, end hvis man sidder bare og sådan virkelig mundhugges om et enkelt lille forslag. Spørgsmålet er selvfølgelig bare, rykker vi så hele tiden hurtigt nok, fordi de... Sagde forhenværende EU-klimakommissær Connie Hedegaard, da der var klimafolkemøde i Middelfart i september måned. Et folkemøde, hvor der selvfølgelig var et primært fokus på de danske indsatser, men også en erkendelse af, at EU skal træde i karakter som en samlet klimaspiller, hvis man også skal rykke klodens allerstørste udledere i kampen imod den globale opvarmning.
Først tror jeg, det er vigtigt, at vi forstår, at vi er altså ikke de eneste, der gør det her. Det gør de i rigtig mange andre lande. Det gør de i de andre nordiske lande. Det gør de i rigtig mange europæiske lande. Jeg så sent som i dag, der har den franske præsident præsenteret en kæmpe stor genopretningspakke, hvor altså virkelig, virkelig, virkelig mange milliarder er målrettet det med det grønne. Så vi må ikke tro, vi er alene. Men når det er en god idé, selvom vi er et lille land, at sætte et godt eksempel, så er det jo også fordi, vi har vist gennem de sidste mange år, vi kan tjene penge på at være grønne. Altså nogle af vores største virksomheder, Danfoss, Grundfos, Rockwool, altså masser af virksomheder, Vestas, dem der producerer rør osv. Altså der er rigtig, rigtig mange danske virksomheder, der har skabt rigtig, rigtig meget eksport og dermed også arbejdspladser og velstand ved at være rigtig dygtige til de grønne løsninger. Og på et tidspunkt, hvor resten af verden har skrevet under på, ups, vi skal også være grønne, så er det jo en god idé at være dem, der kan levere løsningerne. Det er derfor, vi skal blive ved med at lave innovation. Vi skal blive ved med at udvikle os i den her retning. Vi skal forske, og vi skal ikke undervurdere, hvad det betyder at have et grønt brand. Altså, det betyder noget, at kinesere og indere og folk fra Brasilien, når det ellers er normale tider, kommer flyvende til Danmark og siger, fortæl os, hvad gør I? Tit giver det altså også ordre den anden vej. 4, 3, 2, 1. Der er store forskelle på, hvordan der bliver produceret energi i EU's 27 medlemslande. For eksempel så insisterer store lande som Tyskland og især Polen på stadig at udnytte deres egne stærkt CO2-forurenende kul. Billederne her fra en stor demonstration i Bonn i forbindelse med FN's klimatopmøde COP23 i 2017. Andre medlemslande, blandt andet Frankrig, får det meste af deres energi fra atomkraft, der i dag udgør cirka en fjerdedel af den samlede elproduktion i EU. Og når man ser på den aktuelle målsætning om at reducere de europæiske udledninger af drivhusgasser med 55% inden 2030, så er der stadig en politisk diskussion om, hvorvidt atomkraft, men også naturgas, skal regnes med som klimaneutrale energikilder. Er vi på vej lige nu mod mere bæredygtighed i verden? Niks. Altså, CO2-udslippet stiger. Og der er mange, der tænker, jamen bare det begynder at falde. Ja, det er jo en første fase, sagen er jo, at vi har fyldt atmosfæren op. Den er overfyldt. Og når vi bliver ved med at fylde noget på, så bliver der altså mere i atmosfæren. Det tager nemlig over 100 år at få CO2 nedbrudt. Der er nogle af de andre drivhusgasser, der er hurtigere til at blive nedbrudt, så der går noget med tiden, der hjælper lidt på det. Så nej, det er vi er ikke på vej mod bæredygtighed. Men vi har samtidig sat nogle processer i gang, som vi skal accelerere. Det er sådan set, jeg tror, det ord er det bedste. Vi har sat nogle processer i gang, som skal accelereres, sådan at det kan blive til bæredygtighed. Vi er på en eller anden måde i samme båd. Steen Gade, der er tidligere direktør i Miljøstyrelsen og mange år et folketingsmedlem for SF, har som andre miljø- og klimabevidste politikere fulgt den tøven, der har præget indsatserne imod den globale opvarmning, som videnskabsmænd og kvinder i FN's klimapanel gjorde opmærksom på helt tilbage i 80'erne. Her på de sidste år har du set flere initiativer på klima, på den grønne del af bæredygtighed, mange flere initiativer. Vi skal plante 3 milliarder træer inden år 2030 i Europa. Vi har fået 55% CO2-reduktion i 2030. Det er for lidt. Vi skal højere op. Danmark skal også højere op end 70 inden 2030. Men det er nogle ret store skridt. Der hvor det kikser, synes jeg, det er, man har ikke fået sat nogle ordentlige målpunkter, og vi har ikke fået vedtaget noget om, hvordan det skal blive indarbejdet i de ting, man i EU har, hvor man kigger landenes økonomi efter. I
ideen i, og det man skal frem til ved verdensmålene, det er jo, at vi alle sammen opererer med tre bundlinjer. Altså vi skal jo have mad på bordet, kan man sige, så vi skal jo have en økonomi, der fungerer. Det er der ikke nogen, der er i tvivl om, at vi skal. Så det er ikke det, vi behøver at bruge så mange kræfter på. Det andet, det er, at vi skal have en social bundlinje. Vi skal simpelthen have mindre ulighed. Vi skal have mange flere involveret i både arbejdsliv og et socialt liv, der er værdigt. Og det tredje, det er en grøn bundlinje, hvor vi har stadig markant lavere CO2-udslip, markant lavere forurening, markant mere biodiversitet osv. Det primære fokus, når det handler om klimabelastende CO2, har i mange år ligget på den måde, vi producerer energi på. Imens transportsektoren, der udgør 30% af de samlede udledninger i EU, i mange år har været fredet af hensyn til blandt andet store europæiske bilproducenter, der godt nok er blevet pålagt at producere benzin- og dieselbiler, der kan køre længere på literen, men som først i senere år er blevet presset til også at satse mere på ikke CO2-forurenende køretøjer, primært hybrider og elbiler. Vi er kommet i gang nu. Det har vi været lidt længere tid om at gøre end i nogle af de andre lande, og det er fordi, at der har været usikkerhed om vores afgiftsstruktur, altså hvor meget skal vi betale i skat for de her biler. Og det er ikke bare forbrugeren, der er usikker, det er også forhandlerne, der er usikre, når de skal bestille biler hjem. I december måned 2020, der kom der en plan for, hvad afgiftspolitikken skal være de næste 10 år, og det kan vi se allerede nu, at det har givet gode resultater. Fortæller Lærke Flader fra Dansk Elbil Alliance, der nu bedre sent end aldrig kan se effekten af politiske initiativer, der fremmer udbredelsen af klimavenlige elbiler, der indtil nu har haft svære betingelser i Danmark og mange andre EU-medlemslande. Dels på grund af en usikker afgiftspolitik, men også en meget let udbygget ladestander infrastruktur. EU er en meget stor spiller i forhold til at skubbe i den grønne transport, fordi de kan definere nogle rammer både for, hvad krav man stiller til medlemslandene i forhold til at sætte infrastruktur op. Nu har jeg selv været igennem Europa her i efterårsferien i elbil, og det er jo vigtigt, at når man kun har én bil, at man så kan bruge den til alle de formål, man har. Og derfor er det jo ikke ligegyldigt, om der er sat infrastruktur, ladeinfrastruktur op i de andre lande, ud over det, der skal sættes op i Danmark. Og det kan EU være med til at definere rammerne omkring. EU kan også beslutte, at de vil medfinansiere opsætningen af ladeinfrastruktur på de statslige veje. Og det gennem nogle puljer. Det har man set tidligere, og det kunne man godt gøre mere af. Så kan EU stille krav, skærpe kravene til CO2-udledningen fra bilerne. Altså det EU kan gøre, det er jo at påvirke producenternes incitament til at producere elbiler frem for at producere fossile biler. Og det er blandt andet ved at skærpe CO2-kravene til biler. Det er klart, at altså det helt afgørende i forhold til elbiler, det er jo at sørge for ligesom at få den infrastruktur på plads, og sørge for at også lave et reelt alternativ til at tage flyet, når man rejser i Europa, altså sørge for, at der kommer grønne togforbindelser mellem Europas store byer, sådan at det er den oplagte mulighed, når man skal på ferie til sommer. Og det kræver jo, at man så lader være med at bruge penge på asfalt, at man holder op med at støtte fossile brændsler, og i stedet for prioritere grøn transport. Som nævnt, så står transportsektoren for omkring 30% af de samlede drivhusgasser fra EU. Men da transporten også er mere og andet end personbiler, hvoraf flere og flere kommer til at køre på el i de kommende år, så er der også brug for andre alternativer til de fossile brændstoffer, når det handler om henholdsvis tunge lastbiler, fly og skibe, der tilsammen udgør cirka en fjerdedel af transportsektorens udledninger. Vi har jo vind og sol nok. Det er det, vi har nok af i den her verden. Det vi ikke har nok af, det er areal og biologiske ressourcer, så dem skal vi passe på med at overudnytte.
Og vind og sol, det kan vi jo lave om til brændstoffer. Og det kan vi gøre ved først at lave brint, så spalter du vand ved elektrolyse med vindkraft eller solkraft. Og så har du brint, og så skal du have noget kulstof et eller andet sted fra til dine brændstoffer og dine plastik og hvad du skal bruge. Og det kan man så fange fra luften. Og det går hen omkring 2040, vil jeg tro, og kommer ned på en fornuftig pris, så det ikke er ødelæggende for den grønne omstilling. Fortæller Henrik Wenzel, der som professor ved Institut for Grøn Teknologi på Syddansk Universitet, forsker i alternative grønne brændsler, blandt andet hvordan man kan fremstille flydende brændstoffer, baseret på brint med kendte, men endnu ikke fuldt udnyttede teknologier. Der bliver flere arbejdspladser i den vedvarende energi, og i at lave brændstoffer på den her måde, end der har været i den fossile sektor. Det er der slet ingen tvivl om. Alene helt banalt, man kan se på, at det kommer til at koste en lille smule mere. Og det afspejler jo i den sidste ende, hvor meget arbejde. Fordi det, som penge egentlig afspejler, det er den tid, der i hele alle forsyningskæderne er gået ind i at levere de der varer. Så hvis det koster lidt mere, så kommer der lidt flere arbejdspladser. Sådan er det. Det, som jeg oplever, når nu rejser jeg meget rundt i hele Danmark, men også resten af Europa og besøger virksomhed, det går sindssygt stærkt. De er faktisk foran det politiske system i øjeblikket, mange af virksomhederne, på den her grønne omstilling. Og Power to X, hydrogen, og det, at man omforandrer el til brint. Altså, det går sindssygt stærkt. Så det bliver en anden form for drivmiddel, vi skal satse på. Og der jeg er helt sikker på, at biogas, det bliver en af dem. Men også brint bliver også en del. Men også ammoniak, det bliver også en del. Det er kvælstof, der er komprimeret, som har en sindssygt høj energieffektivitet. Mm, okay. Så plejer jeg gerne at sige, lad den bedste teknologi vinde. Og den billigste. Siger et optimistisk EU-parlamentsmedlem, Asger Christensen, der som repræsentant for det liberale parti Venstre, gerne ser, at de klimapolitiske udfordringer bliver løst af de frie markedskræfter. Imens andre, blandt andet socialdemokrater, mener, at den globale opvarmning og konsekvenserne af de igangværende klimaforandringer kræver politiske handlinger, hvis man skal undgå de globale temperaturstigninger, der ifølge FN's klimapanel vil skabe selvforstærkende processer i naturen, hvis de ikke kommer under kontrol senest i 2050. Jeg tror, man skal ikke undervurdere, at der er to ting, hvor EU kan gøre noget fuldstændig afgørende. Det ene er, at EU kan tillade landene at lave de nødvendige investeringer. Altså, EU har jo ført tidligere, som vi eksempelvis så under finanskrisen, ekstremt sådan restriktiv økonomisk styring af landenes økonomi, hvor solcelleprojekter i Portugal blev droppet til fordel for massive nedskæringer. Vi har set under corona, at man i virkeligheden fra EU's side tillod landene at lave store investeringer og prøve på at hjælpe samfundet bedst muligt igennem corona, og vi har virkelig set, at det har jo faktisk kunnet hjælpe os selv i så voldsom en krise, som pandemien har været, og der synes jeg bare, det er fuldstændig afgørende, at vi sørger for at lære den lektie og sige, at hvis vi skal i mål med den grønne omstilling, særligt i den fattige del af EU, så bliver det, altså, så er det nødvendigt, at de skal have lov at lave de nødvendige grønne investeringer, eksempelvis i et el-ladet net, men også selvfølgelig, at EU laver målrettede investeringer og hjælper rundt omkring med den infrastruktur. Altså, går det hurtigt nok? Nej, det gør det ikke, men det går hurtigere i dag, end det bare gjorde for et par år siden. For et par år siden, så når man tænkte på, at man på et tidspunkt måske ovenikøbet skulle forbyde, at der kørte diesel- og benzindrevne biler, altså overhovedet forbyde det, så folk sagde, nej, hold op, det går simpelthen ikke. Så begyndte man at sige, ja, vi skal nok forbyde dieselbiler, fordi der også er en luftforurening, altså NOx-forurening med dem, som er skadelig for folks sundhed. Så var man sådan lidt over i det. Og selv nu taler man så om, at vi faktisk skal kunne forbyde benzindrevne biler. Og på et tidspunkt, så vi vil gerne gøre det i Danmark i 2030. Og så sagde EU-kommissionen, nej, det er helt umuligt, og det er i strid med EU's indre markedsregler. Men nu kan vi allerede se, at det begynder at trække lidt længere ned ad en arm, men måske kan man godt åbne op for at tillade det osv. Så jeg tror, jo mere vi bliver bevidste, jo mere vi laver lovgivning, jo mere vi får etableret en infrastruktur, f.eks. ladestander osv., jo mere modner vi også markedet. Og vi kan se, at rigtig mange af de nye købte biler i Danmark lige for tiden er faktisk grønne. Enten ægte grønne, altså elbiler, eller plug-in hybrider, altså dem her, hvor du kan køre både på benzin og strøm. Mange bruger det som en overgangsbil. Og derfor så tror jeg faktisk, at vi kan se, at tingene udvikler sig. Og jeg har også forstået, at EU-kommissionen er mere åben i dag over for at tillade egentlig stop for produktion af det her. Men ikke nok med det. Faktisk er det sådan, at der er en række bilproducenter i Europa, som begynder nu at sige, at
på nogle bestemte årstal, så vil de slet ikke længere sælge biler med en forbrændingsmotor. Volvo har for eksempel sagt det. Så igen, ting kan måske godt gå hurtigere, men jeg må også bare glæde mig over, at jeg oplever, at de sidste par års enorme fokus på den her grønne omstilling begynder at bære frugt. Og vi er ikke i mål. Der er lang vej nu, men vi er kommet rigtig godt i gang. FN's 17 verdensmål for en bæredygtig udvikling blev formuleret tilbage i 2015. Det samme år, hvor det endelig ved klimatopmødet COP21 i Paris lykkedes at få de fleste af verdens nationer til at skrive under på en forpligtende aftale om at reducere udslippet af drivhusgasser i et sådan omfang, at man kan holde den globale temperaturstigning nede på 1,5-2 grader. En målsætning, som EU's nu 27 medlemslande har tilsluttet sig med en ambition om, at det europæiske kontinent skal være klimaneutralt senest i 2050. En ambition, der kræver en lang række indsatser i alle de dele af samfundet, hvor der udledes CO2 og andre drivhusgasser. Lige fra produktion af energi til landbruget og transportsektoren, og nok så vigtigt, at der også bliver sat nogle delmål, som blandt andet, at alle nye biler skal være CO2-fri i 2035, og at 40% af energiproduktionen skal komme fra vedvarende energikilder i 2030. EU har jo for eksempel sagt, at vi skal prioritere, at vores energinet hænger sammen på tværs af landegrænser. De stiller krav til biler, til maskiner, bygningskrav, bygningsreglement. Alle de der ting gør EU faktisk ganske meget, og også til alternative brændstoffer, og de giver penge til at forske i det. Jeg tror sådan set, der hvor vi mangler meget, det er ikke mindst også i de enkelte stater og ude hos os alle sammen. Altså, hvordan skal vores fødevare produceres i fremtiden? Hvordan planlægger vi en by? Hvordan sørger vi for, at der er arealer til alt det, der skal være areal til? Hvordan ændrer vi vores adfærd? Hvordan tænker du og jeg over lidt mere over, hvordan vi forbruger, hvad vi køber, om det er holdbart eller om det ikke er holdbart? Altså, så jeg tror sådan set, nu har vi en Paris-aftale på den store internationale bane. EU har sat sin mål, kommer med meget regulering osv., sætter nogle standarder. Staten er ved at komme med, men nu skal det blive meget konkret. Oh!